Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Jeg skal vise jer en kreativ gaveindpakning. Noget, vi kan sy på vores symaskiner, bruge nogle sjove sømme på en lidt anden måde, end vi er vant til, og så laver vi noget, der er genanvendeligt og kan bruges igen og igen. Jeg har klippet to stykker lærred. Her er det helt almindelig bomuldslærred. Det kan være, hvad I har rester. Det her måler 30 gange 45 cm, og der er to stykker. Der starter vi lige med at sy en enkelt sidesøm. Jeg syer sammen på den lange led her på de 45 cm og bare en helt almindelig centimeter sømmerum. Og jeg bruger almindelig ligeud syning med en stinglængde på 2,5 mm. Det var den ene sidesøm, og den nøjes jeg lige med, fordi jeg skal lave nogle dekorationer, som er nemmest, når det ligger åben og fladt. Jeg suser lige hen til mit strygejern og presser min søm fra hinanden. Så har jeg fået syet min første sidesøm, presset sømmene fra hinanden, og jeg har presset den øverste kant 5 cm ned. Så skal jeg lave mine dekorationer. Og i dag har jeg valgt at bruge cover stitch-maskinen. Hvis man har en cover stitch-maskine, så tænker man tit bare jersey og oplægning. Men den kan også fint bruges til at lave smart dekoration på sådan en pose her. Så jeg vil lige tegne de streger, jeg skal sy med min cover stitch-maskine. Og jeg tænker sådan lidt bølgefasong her i nogle bløde buer. Jeg tegner med mit kridthjul, som giver en tydelig og nøjagtig streg. Og der er jo ingen facitlist her. Man kan bare tegne lige som man synes. Jeg tror lige der skal være en mere. Sådan der. Det er vist meget fint. Så er jeg klar her ved cover stitch-maskinen. Jeg har valgt at tråde med to nåle, og jeg har metaltråden her i min gribertråd og almindelig overloktråd i nåletrådene. Når man syr med metaltråd, kan maskinen godt få en lidt anden lyd. Det giver lidt strammere trådspænding, så den lyder lidt anderledes, end den plejer. Og så kører jeg her efter mine streger, og jeg bruger jo min sutteklud, som altid jeg har startet op i, så min cover stitch er fin lige fra starten af sømmen. Og så følger jeg min streg her henover. Og det her er vrangsiden, så det er derfor, vi kan se mit sømmerum nu. Når jeg kommer hernede til enden, skal jeg lige have fat i min sutteklud igen, så jeg kører ud i min sutteklud. Fanger jeg lige hernede. Og så lægger jeg suttekluden på her, så jeg får en helt perfekt coversting hele vejen ud. Sådan her. Og så er jeg klar til at starte på min næste søm her. Sådan der. Og så får jeg flot metalsøm her i fine buer. Så er jeg klar til at sy min anden søm. Så fik jeg dekoreret her med den fine metaltråd. Det er Gyttermans metallic tråd, jeg har brugt. Og det er en lidt kraftig metaltråd, så den bruges kun i gribertråden på cover stitch og overlocker. Og hvis du skal bruge den på din symaskine, så skal du have den i undertråden, i spolen. Så sjove effekter med noget fint tråd her. Så skal vi have posen syet sammen nu. Så vi skal have syet vores sidesøm
hele vejen herop fra toppen ned og hen i bunden. Så er posen syet sammen i bunden og på den sidste sidesøm, og nu skal jeg lige vende den rundt. Og jeg bruger min tommeltot herinde i bunden til at vende hjørnerne. Sømmene er presset fra hinanden, og så flækker jeg sømmene sådan her. Og jeg har tommeltotten herinde i, og så sætter jeg negl mod negl og vender rundt, og på den måde får jeg nogle fine spidse hjørner. Sådan her. Så er vi klar til at sætte bånd på i toppen. Båndene klipper jeg i fuld længde. Ikke noget sømmerum, for vi skal bukke ind, så der lige bliver lidt plads til, at vores snor eller bånd kan trækkes igennem. Så to stykker skal vi have lige i posens længde. Sådan her. Det her fine bånd har nogle røde kanter, jeg skal lave stikningerne i. Derfor har jeg lige sat en rød overtråd i, og stadigvæk den sorte undertråd i. Jeg folder lige mit bånd ind en centimeter her, og giver det en lille kantstikning. Og det samme i den anden side. Så skal vi have båndet syet rundt. De to stykker skal syes på, så der er en centimeter fra sømmerummet og hen til båndet starter. Og vi skal ned cirka 3,5-4 cm ned fra den øverste kant, og så skal det stikkes i hver side. Og for at kan komme ind og køre rundt, så tager jeg simpelthen mit forlængerbord af. Og jeg skal lige have fat i min gode trykfod til, når jeg syr bånd på. Det er denne her topstitch-fod, som har et niveauforskel med hernede i bunden, plus at den har en lineal at styre efter. Så er jeg klar til at sy båndet på. Jeg har min kantstikningsfod på her. Jeg har magneten på, som jeg kan lægge min kant op af. Den har jeg sat på de der 3,5-4 cm. Og så skal jeg lige starte en centimeter henne fra sømmerummet. Når jeg så lægger båndet opad her, så har jeg udsyn ned og kan se, hvor langt jeg skal flytte min nål til venstre. Den skal lige et par millimeter ind på båndet. Sådan der. Så er vi klar til at komme fremad. Og det vil sige, at jeg nu læner mig op af magnetstyret, og båndet læner jeg op af kantstikningsfoden. Nålen er flyttet et par millimeter til venstre, og så kommer stikningen til at ligge lige i kanten af båndet. Sådan, og jeg hæfter lige her i slutningen. Sådan. Og jeg fortsætter rundt, og det kan jeg jo snildt, fordi jeg har taget mit forlængerbord af, så friarmen giver mig mulighed for at køre hele vejen rundt. Så kom jeg rundt her på det sidste bånd. Sådan her. Så skal jeg have syet båndet fast i den nederste kant. Så flytter jeg lige min magnetholder. Og så lægger jeg trykfoden til den anden side af båndet. Og så skal jeg så nu flytte min nål en lille smule til højre. Sådan der. Så kører jeg nu med
nålen en lille smule til højre. Brug altså den samme trykfod og det samme styr og sy op efter. Og på den måde rammer jeg båndet lige præcis inden for kanten. Så kom båndet på, og det er jo samtidig vores løbegang, og det holder samtidig vores ombuk nede. Så skal jeg have mit, her har jeg valgt satinbånd, det kunne også være en snor målet af, og det skal sådan lige være 10 cm bredere end posen, og så ligge dobbelt sådan her. Og dem skal jeg bruge to af. For at trække dem igennem, så bruger jeg min gennemtrækningsnål. Det er mit lille krokodillenæb her, som jeg lige sætter satinbåndet ind i og lukker i. Sådan der, så har det godt fast i båndet. Og så skyder jeg den her igennem. Det er en leg med en gennemtrækningsnål. Det går altid galt, hvis man bruger en sikkerhedsnål. Så går den op eller sidder fast i sømmerum eller et eller andet. Den er super fleksibel og nem at bruge. Også til elastik. Så kommer den der. Det var den ene side. Og så på med den i den anden side. Sådan der. Inden jeg starter med at køre gennemtrækningsnålen gennem, så binder jeg lige en knude på det første bånd. Sådan her. Og her kommer enderne ud i den her side, så jeg skal begynde i den modsatte side med det andet bånd. Sådan der. Og så kommer den her. Sådan. Og så binder vi også en knude her. Så har vi posen klar. Dekoreret med fine sømme. Det kunne være sjove sømme på din symaskine. I dag har vi brugt coverstitch-maskinen. Her er der brugt glimmertråd, flot bånd og satinbånd til at lave snoretrækket med. Så skal du lige give fine gaver. Det kunne være. Det var et lækkert lille strikkekit til en kreativ person. Så er det her da bare en super flot indpakning. Sådan der. Og så en lille sløjfe. Og så har vi en flot gavepose, som samtidig kan bruges efterfølgende til garnprojekter, til skopose, til frugtpose. Mange muligheder. Så lav noget godt og klimavenligt indpakning og brug alle dine rester. Det er bare sjovt. Rigtig god fornøjelse.